Vanavond bij de NTR. Fyns politi. Signe, vi har fået oplysning om, at der er ulovlig frilandsambud på din mark. Er det din hashplante ude på Signe Larsens marker? Gider du fortælle politiet, at det er dit hash og ikke mit? Du pakker dine ting nu! Nej, jeg bliver med far! Jamen far, han kan ikke mere, vel? Vanavond in The Legacy.